Hej og velkommen til vores lille hjørne af internettet. I dag der vil jeg forsøge på at lave mig en puff. Lige nu bruger jeg den her kasse her til at sætte mine fødder på, når jeg sidder ved mit arbejdsbord. Og det får mig lidt ondt i hælen af. Så nu vil jeg lave en puff, som lidt i samme mål som den kasse her den har. Så jeg vil bruge den lidt som sådan en template. Så jeg vil sådan set bare bruge den til at så improvisere et mønster. Jeg har godt tænkt mig, den er rund, min lille puff. Så først så finder jeg ud af, hvor stor den skal være. Får det klippet ud. Og så sikrer jeg mig lige, at den cirkel, jeg har fået lavet, den er symmetrisk. Så måler jeg, hvor stor min cirkel den er i omkreds. Så jeg så nogenlunde ved, hvor stor det stykke, jeg skal putte på i siderne, det skal være. Og det, jeg har tænkt mig at bruge til at lave den her puff ud af, det er noget gammelt IKEA-stof. Som sjovt nok også er det stof, jeg har brugt til at putte på mit strygebræt, og også det, der lige nu er på min arbejdsstol. Jeg har sådan et højbord som arbejdsbord, og der er den stol, jeg sidder på, også sådan en, der kan laves høj. Så derfor skal jeg have noget, jeg kan hvile mine fødder på, når jeg sidder og laver noget. Så det er derfor, jeg bruger kassen. Men det er bare noget rart at have noget, der er blødt at lægge fødderne på. I stedet for sådan en bitte hård kasse. Så det er klart, det der skal syes på siderne. Og det der skal syes på enderne. Og jeg gør det med retten ud af, fordi jeg vil lave sådan nogle små lille folder ude i siden, men det ser jeg senere. Og jeg syr den bare på min lille faf, stille og roligt derude af, med et sømrum på 1,5 cm cirka. Og det jeg har tænkt mig at putte i min puff, det er alt mit scrap fabric, alt mit overskudsstof. For det har man jo bare så meget af, når man syr selv. Og jeg har lidt svært ved at smide mit stof ud, fordi sådan er jeg. Så derfor så tænker jeg, ved du hvad, det var bare den perfekte løsning på at så få noget godt ud af alt det her, jeg har, der bare ligger. Så det har jeg bare tænkt mig at bruge i den her puff, så det ligesom har et formål, i stedet for bare at bruge i den kasse der. Og der er lige fra uld til lærred til bomuld til alt, hvad jeg har brugt det sidste lange stykke tid. Det jeg så fundet ud af sådan med tiden, det er, at den sådan lidt mister formen, fordi at de der stykker, de er så store, dem som jeg lige har puttet i, så jeg burde nok have klippet dem i mindre stykker, så de sådan har kunne pakke sig lidt bedre. Men altså, til det formål, jeg skal bruges til, så er det fint. Og jeg tænker mig lige at sy det her i hånden. Bare lige for at lukke det af, så der ikke kommer stof ud over det hele lige pludselig. Og det er med ganske almindelig kastesting. Stille og roligt derude. Så er vi ved at være der. Sådan. Altså, det er jo ikke det kønneste, men det virker. Og det jeg tænker mig at gøre med de her lille snipper, jeg har lavet, det er så folde dem ind fra begge sider, og så også lave kastesting hele vejen over. Jeg tænkte bare, det kunne være en fed detalje, og så har man også noget, man lige kan tage ved, hvis man skal flytte den. I stedet for det bare sådan stå uhåndterbare cylinder. Stofcylinder, sådan set. Er den ikke fin? Med det der dejlige lille IKEA-stof. Som man kan se, så kan man lige tage veden og så flytte på den. Puff virker.
Så får jeg ikke ondt i hæle længere, når jeg sidder ved mit arbejdsbord. Men det var så et lille søndagsprojekt, så nu matcher min puff med mit betræk på stolen og mit strygebræt. Tak fordi I så med. Jeg håber, I har lyst til at se med næste gang. Hej hej!